er Vega! Vi ved det godt. Vi er kommet for at høre Magtens Korridorer, og vi glæder os alle til at høre den store mandige kødgryde, der er Magtens Korridorer. Vær rolig, de skal nok præstere. Til hver god middag hører der en forret. Det er blevet os. Vi ved jo heldigvis, at Magtens Korridors publikum er nogle af de smukkeste, sødeste, klogeste og dejligste mennesker. Så derfor vil I selvfølgelig også tage en lille bid af os, smage lidt på os, så man skal på en forret. Husk dem, der har børn, når man siger til dem, smag 3 gange, for at vi har kan lide det. I hvert fald, uanset hvad, vi kommer kun med godt. Vi vil kun det bedste. Vi vil det så godt, at vi har taget en... Måske det skal, jeg skulle lige sige, vi hedder eksemplarisk adfærd, og vi vil ikke sige noget med køb vores lort, eller det er vi ligeglade med. Vi kommer kun for at spille musik. Vi har medbragt det fede liv til jer.
søde og kloge og smukke. Se dejligt ud herfra. Den næste sang, den handler om flere ting på en gang. Ærlighed og kærlighed og ærlighed i kærlighed. Og handler en lille smule om telekommunikation. Det er nemlig ikke altid, at en sms er nok. Det ved jeg godt, vi nogle gange prøver at slippe afsted med. Den hedder Nedringet. Som et chok. Nu var du tænker lidt for mig, og du gør min fange i bak. Jeg ved, måske du føler dig forrådt.
rolig. Fra filmen Grease har vi lært, at en sommerflirt, et lille listigt knald på stranden, det kan være en dejlig ting. Men hvad nu hvis den kommer igen, altså flirten, og man ikke helt kan slippe af med den, hvis det bliver til en besættelse, noget uhyggeligt, noget stalking. Næste nummer hedder Overlagt Ord. Tak. Ja, så spiller vi en sang, der handler om at dele. Det kan være dejligt at dele en plade chokolade, flaske whisky, flaske vin, pizza. Nogle gange er det bedre, men altså, det kan være dejligt. Der kan være nogle helt andre problemer og ting, der gør sig gældende, hvis man deler en kvinde eller en mand. Vi spiller svingersangen.
er slut. Vi har lige en mere, og der er vi måske en lille smule tavlige, men husk, vi mener det godt. I kan se det som en form for forbrugeroplysning. Vi starter med at give det fede liv. Nu tager vi en lille smule af det igen, og minder om, at alle de fede stunder, der udgør det fede liv, kan det på sig for sig. 6. Kun godt ment. Melankoli. Simon Jensen på trommer og Rasmus Mogen på bas. Jeg hedder Alexander.
Og nu er jeg på druk. Hurra, vi glæder os til magtens. Tak.